3 års tid har vi haft de ramper her. De er skridsikre, og det letter vores hverdag. Vi brugte vores almindelige SDS-plader til at køre op ad, ikke? Og det er jo ikke sikkert sådan en kold vintermorgen der, hvor de har fået lidt frost og lidt ting og sager, ikke? Og når det regner, der er de også glatte, de der krydsfingersplader. Så det er kun godt, at vi har fået de her køreplader. De er jo i aluminium, og de vejer ikke så meget. Hjælpemidler i det hele taget til er jo lettere vores arbejde, altså i den grad. Altså også med anlægget der, siloanlægget er jo også med til, at man ikke skal stå og skovle 10-12 kubikmeter op i en blandemaskine, ikke? Det letter altså noget. Jeg synes, at firmaet er god til at komme med nogle gode hjælpemidler. Nu fik vi smartcutteren, ikke? Og elvognen og nogle ordentlige ramper at køre op af, ikke? Og, ja. Så vi skal komme helt hjem hver dag. Vi kommer hjem fra arbejde, ikke? Det er ret vigtigt, synes jeg.